Festligt ser det ud, når der er kapsejlads i Uniparken. Og togkammeret er i fuld gang med forberedelserne til i år. Vi er i gang med at lave nogle papmaché-hoveder til vores intro. Det bliver sådan nogle zombie-hoveder. Og hvad skal de bruges til? Jamen, vi har sådan et tema om drømme, så skal de være nogle af de uhyggelige drømme, der kommer. Og ja, jeg er en lille pige ned i floden, eller ned i søen hedder den. Men måske er iltmangel og drømme mere end blot et tema for togkammeret. Hør bare her. Umbi og togkammeret har en eller anden forståelse om, at det er os, der vinder kapsellæsen hvert år, og så får de andre lov til at kæmpe om trøstepræmien. Ja. Man kan godt forstå, at de andre foreninger tænker hvert år, hvor det træls, at togkammeret vinder, så derfor så går de rundt og lyver til alle sammen og siger, at vi ikke vinder, men det gør vi jo. Ifølge velinformerede kilder er det ellers medicin, som har vundet flest gange, efterfulgt af økonomi. Det står i skarp kontrast til togkammeret, som selv mener har vundet hver eneste gang. Hey, er det Sweet Dreams? På byggepladsen bygger togkammeret to tømmerflåder, en stor og en lidt større, og drømmene lever videre. Hvad ville der ske, hvis I ikke vandt i år? Jamen, det har vi slet ikke taget stilling til, tror jeg. Det er fuldstændig urealistisk. Ja, det er ret urealistisk. Ja. Jamen, altså, prøv at se vores flåder. Vi har meget mere opdrift end alle de andre.